Hallo! Velkommen til Minecraft. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Den baby i pokerstopper spil. Man må ikke slå hinanden. Og ja, jeg var oppe på et træ. Okay, man må ikke slå hinanden. Jeg var oppe på en træ, og hvad skete der? Jeg døde. Hey, det er faktisk også sjovt. Kan vi ikke godt lave en ny verden? Nej, det behøver vi ikke, Kasper. Vi dør allerede, så vi finder mørk. Oh shit, der er mange der krytter. Så kommer Olivia. Jeg skal ikke komme hen. Nu kan jeg. Olivia! Altså kan komme ind nu. Jeg har fundet... Okay, Olivia. Nå, det er Olivia, Nicky. Du kan godt være med. Det er bare Olivia, fordi hun er inde. Der er kun én, der kan være med. Der er kun én, der kan være med. Du ødelægger det for os. Serveren er der andre. Der er ikke andre, der kommer ind jo. For jeg kender ikke koden til den. Nej, du ødelægger det for mig. Så går vi... Oh my god. Nicky, spiller du? Hvem er det, der hele tiden connector, disconnector? Så hvorfor går du ud? Ja, jeg har nogle... Jeg kan ikke se noget. Jeg har ikke noget. Jeg kan ikke heller ikke noget. Jeg har lige dræbt Olivia på noget. Og bare så I ved, at det er den første episode. En hund, jeg får en hund. Kom med det. Oh no! Nej, så øl. Øl. Okay, altså vi mødes et sted, som jeg ikke ved. Nej, jeg skal til at overleve mig. Ja, men skal vi ikke... Hvor blev I af? Nej, du må ikke gå. Du må ikke gå. Jeg er på vej på det her. Der er en, der bider os. Det er godt. Jeg skal nok redde dig. Så Rachel. Hallo, jeg er bare mega højt op på et bjerg, så I kan bare ikke komme op til mig. Jeg har lige lavet... Jeg kan få den video. Du er her. Nej, du får det fra mig. Nej. Jeg ser dig. Ja. Ja. Vi vandt, og jeg har 3. Hvem er det, der Vi fik lige is. Det bliver sjovt. Kasper, er du ikke? Jeg laver lige en crafting table, okay? Jeg er langt væk. Jeg har en crafting table. Jeg er langt væk. Hey, Jeg tror, det bliver. Jeg kan se det på din skærm. kommer I? Vi laver crafting table, det her. Jeg skal bygge... Kom over til os, Kasper, så jeg kan bygge en... Nej. Skal det? Ja, du burde. Jeg går ned og miner. Men skal det ikke? Nej, jeg har sat træning. Det kan du bare sagt. I stedet for efter. Jeg kan. Tror du, Frederik, det er en børnesikret is? Nej. Nej. Hvor er I? Jeg ved ikke. Der driver vi os her. Så spawner I der, hvor I er. Og så er vi... undskyld. Au. Hey, hvem vil have et sværd? Jeg lavede en crafting table sted, så alle kan bygge. Ja. Du har ikke fået det is endnu, nej? Det er så dumt. Gør jeg Ja, der vil vi her. Oh my god. Nej. Første verden. Hvorfor bliver jeg ved med at lave nogle crafting tables, når jeg har... Man er dårlig til at bygge så. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg har en... Det tror jeg bare var kedeligt med Diamond Dose. Hvor har jeg en skov? Har du brug for hjælp? Jeg har ikke brug for hjælp. Ja, herovre ved Frederik, så har vi nogen her. En min. Frederik, kom Frederik, jeg har fundet en anden minested. Er det rigtig godt? Så når jeg spiser isen, kan I sætte ispind i sådan en glas her, ikke også? Okay. Skal jeg pille ud til dig? Ja, tak. Jeg gør lidt der, så der ikke er zombier. Så vi er ikke helt klar nu. Jo, jeg er. Nej, jeg er ikke. Jeg har ikke engang svær. Jeg har Heller ikke mig. Så kom ned i minen og få noget sten, så lav stensvær og alt det der. Jeg har ikke engang jeg finder lige noget sten, okay? Lige nu har jeg noget jord. Hvad er det for mig? Det er jord, det er meget godt, og Tom. Du laver pickaxe, jeg laver oven, okay? Nu er jeg det. Kasper, Hvad laver du deroppe?
på, at du kom der. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ej, lad mig komme forbi. Jeg synes, vi er færdige for denne episode.